Inden vi starter, så vil vi lige gøre opmærksom på, at vi har fået en Facebook-side. Så find os på facebook.com/historiesnak. Og så er der også en god idé at gå ind på vores hjemmeside www.historiesnak.dk. Det er herinde, man finder de kilder, som vi snakker om hver gang. God fornøjelse! A date which will live in infamy. Her London, vi gentager. This is our moment. This is our time. Velkommen til Historiesnak. Podcastet, hvor vi snakker om historie. Podcastet, hvor vi graver de gamle kilder op og vender, drejer og vrider dem, så selv Christian Erslev ville være stolt. Og podcastet, hvor vi undersøger, hvordan historien formede os, og hvordan vi former historien. Mit navn er Rasmus Rosengård, og her ved min side sidder Carsten Jacobsen. Og Carsten, i dag der skal vi jo have fat i en af de helt tunge kilder. Ja. Det er en af de kilder, som man godt kan betragte som i høj grad en af verdenshistoriens 100 vigtigste kilder. Så det falder lidt ned i den serie, men i sidste ende så falder det stort set ned i samtlige serier af kilder, man kan gennemgå, for det handler også om 2. verdenskrig, det handler også om det 20. århundrede, det handler om, hvorfor det går galt i Mellemøsten, det handler om kolonisering, det handler stort set om alt. Så det er jo virkelig nationsdannelse og alting. Og stort set alt, hvad der overhovedet er gået galt i det 20. århundrede, kan man lede tilbage til den her kilde. Og det er selvfølgelig Versailles-traktaten. Ja, fra 1919. Ja. Og Carsten, hvad er ophavssituationen for den her Versailles-traktat? Kan du prøve at forklare, hvad er Versailles-traktaten? Hvis man skal fortælle den om en, som aldrig nogensinde har hørt om den, hvad er Versailles-traktaten så for et dokument? Jamen, det er jo et fredsslutningsdokument, fredsaftale, eller et dokument, der pålægger nogle, eller laver nogle rammer for en aftale, som jo især for Tysklands vedkommende kommer til at betyde meget, meget store krigsskadeerstatninger. Altså på den her baggrund af også den krigsskyld, som vi kommer ind på. Det er jo altså 132 milliarder guldmark, de skal betale tyskerne. Og det skal de betale, fordi de primært har tabt 1. verdenskrig. Yeah. Det er jo, som du siger, en traktat, som har stor betydning for Tyskland, fordi at hvis der i en traktat står, at man skal betale alle de her penge her, så er det selvfølgelig fordi, at man ikke rigtig har fået lov til at udforme den her traktat selv. Hvordan kan det være, at vi får en fredstraktat efter 1. verdenskrig, som er så ensidig, altså som så ensidigt beder det ene af de krigsførende parter om at betale penge, og om at der kommer restriktioner på dem. De må heller ikke have en hær af betydning og ting og sager. Hvordan kan det være, at det havner der, at Tyskland bliver så hårdt straffet efter 1. verdenskrig? Jamen, det er jo et super godt spørgsmål. Altså, uden det franske hævnmotiv, uden franskmændenes krav på at få den her hævn og få de her erstatninger, så var det jo aldrig sket. Fordi det er jo, fordi amerikanerne trækker sig fra den her proces. Amerikanerne havde jo, Wilson, den amerikanske præsident, havde jo lagt alle mulige spændende ting i kakkelovnen til, hvordan man kunne løse det her med folkenes selvbestemmelsesret, etniske folkestater skulle beskyttes, og netop, at man skulle undgå det her nationsdannelses show, som kommer til at opstå, og som kun bliver lavet for at beskytte franskmændene, for at de skal have så meget buffer i forhold til det her tyske rige. Og pointen er jo igen, at der var jo ikke nogen, der ikke havde i virkeligheden havde ønsket en krig, fordi alle så, at der lå nogle positive muligheder i en krig. Okay, nu nævner du utrolig mange faktorer, som vi måske skal forklare lidt mere. Altså, ingen har ønsket den her krig. Det vil sige, at vi har altså 1. verdenskrig. Og 1. verdenskrig udbryder, hvorfor, kan man sige? Hvad er det, der sker? Hvorfor får vi en 1. verdenskrig? Jo, vi tæller jo altså den der udløsende årsag af det her med, at Franz Ferdinand attentatet i Sarajevo den 28. juni 1914, som ligesom den udløsende begivenhed, og så de krigserklæringer mod Serbien efterfølgende. Altså fordi, at Franz Ferdinand er østrig-ungarsk tronfølger? Ja, lige præcis. Så det taler man jo altid om som den udløsende begivenhed. Han bliver slået ihjel af en serbisk nationalist, som ikke bryder sig specielt meget om Østrig-Ungarn og Østrig-Ungarns indflydelse på Serbien. Og så er der netop det ruller som en snebold, og der er jo altså det er et af de helt store historiske spørgsmål, det der med, hvorfor starter 1. verdenskrig
egentlig? Ja. Hvordan kan et terrormord ende med, at hele Europa står i flammer, i hvert fald også nogle dele af verden gør det? Og hvorfor er det, hvad er det er for en situation, der er i Europa, så et enkelt terrormord kan ende med at snowball, eller at vokse til at blive til en stor krig? Men det er jo det, man taler om, at i virkeligheden kan man sige, at der var ikke nogen, der ville undgå en krig. Altså der var ikke nogen, der rent faktisk gjorde noget for at undgå en krig. Så det havde bygget op over lang tid. Så hvis vi lige kigger på de sådan langsigtede mål der, så har man jo, hvis man så på de tyske krigsmål, også før krigen, så havde man jo nogle tanker om, man skulle udvide mod øst. Altså, at man skulle inddæmme Frankrig, og så videre, så videre. Så der var jo fra tysk side allerede tidligt tanker om, altså de krigsmål, man havde, de var jo ikke nogen, der var, de havde jo ikke, altså der var jo sådan en interessemodsætning i forhold til Ententen, dem, som man jo ligesom stod over for. Der var ligesom to organisationer, der to alliancer, der stod over for hinanden. Der var Ententen, hvor Frankrig, Rusland og England var med, og så var der alliancen, hvor Tyskland og Italien var de primære på det europæiske område. Og Østrig-Ungarn. Og Østrig-Ungarn også, ja. Ikke? Så det kan jo kun ses i forhold til de mere langsigtede elementer. For eksempel det her med, at der havde været imperialisme og kolonisering, hvor tyskerne simpelthen ikke var kommet med. Og så kommer der en ny kejser omkring 1890. Han smider Bismarck ud, og lige pludselig ændrer tingene nu i Tyskland. Nu vil de blande sig. Og så man har altså Tyskland, som synes ikke, de har nok betydning. Det har de sådan set heller ikke i forhold til deres størrelse, kan man sige. Men det ender så blandt andet med en lettere militaristisk tilgang til, at vi vil godt ud og blande os. Ja. Både på kolonispørgsmål, men også i sidste ende måske, hvis det skal komme til en krig. Og det er jo selvfølgelig fordi, at det også er den helt voldsomme nationalistiske periode, det her. Ikke? Jo. Men nationalismen er vel også til stede i de andre lande, ikke? Jo. Vi har jo for eksempel i den grad, men der bliver den koblet op på imperialismen, og det kan tyskerne jo ikke gøre. Det er jo det, der er, både den engelske og franske nationalisme, den er jo meget koblet op på deres imperialisme, men der er tyskerne jo koblet fra. Så det er også derfor, der er de der tidlige tanker om i virkeligheden om at udbrede sig mod øst, også for koloniområder i Afrika, men det kommer jo i konflikt med englænderne og franskmændene, som allerede har taget de områder. Er man bange for tyskerne? Er man bange for den her nye stat? Og den er jo relativt ny, fordi det er jo ikke så lang tid siden. Jamen, der er jo mange mærkelige ting. Selvfølgelig man er jo bange for dem, fordi de industrielt er blevet større end alle andre. Og så er der også det der helt paradoksale, at de forskellige kongehuse er jo i familie med hinanden. Altså det engelske og det tyske, det engelske kongehus er jo tysk. Altså de er jo i familie med hinanden rent faktisk hele vejen rundt. Også det russiske. Altså så det er jo meget, meget, meget komplekst i virkeligheden, det her. Men hvis de er i familie med hinanden, og samtidig er bange for hinanden, og samtidig også har nogle skeletter i skabene, så er det hele så bare... Nu, når jeg snakker om skeletter i skabene, så snakker jeg selvfølgelig om, der er jo også nogle konflikter fra før. Altså der er jo et fransk-tysk modsætningsforhold. Ikke? Yeah. Det kan være, at vi lige skal snakke kort om det også. Hvad er det, der sker mellem Frankrig og Tyskland på det her tidspunkt her? Jamen der sker jo simpelthen det, at de jo også er i krig med hinanden, og Tyskland, kan man sige, bliver jo etableret i virkeligheden, som det Tyskland, vi kender, bliver jo etableret på baggrund af den tysk-franske krig. Ja, i 1871. Ja, lige præcis, der går det tyske forbund hen og bliver til et kejserdømme. Ikke? Ja. Men det er vel en preussisk... det er vel preusserne, der står bag den, kan man sige, den udvikling, ikke? Jo, det er jo hele Bismarcks politik, der ligger der bag. Det er jo også, vi kender fra 1864, hvor vi mistede Slesvig-Holsten. Altså den her måde at ekspandere på. Og det viser jo også, man kan jo sige, den krig viser jo netop, hvor stærke tyskerne er. Ja. Rent faktisk. Men så det vil sige, at franskmændene er blevet ydmyget. De gør jo Gud hjælpe også det, at de udråber det tyske kejserige i Versailles, som de på det tidspunkt har besat efter krigen der. Så de er jo i gang med de der ydmygelser, kan man sige. Ikke? Så der er et fransk-tysk modsætningsforhold, og franskmændene, det kan godt være, at tyskerne de gerne vil udvide sig, men franskmændene vil også have noget af deres tabte land tilbage. Ja. Ikke? Vi har hele, Alsace-området, der er problematisk og så videre. Så det vil altså sige, at vi har Tyskland, den unge stat, som synes, de har ikke nok kolonier, for eksempel. Og hvis der er noget, der betyder prestige på det her tidspunkt, det er ikke nødvendigvis, fordi det betyder
indkomst på bankkontoen, at man har nogle kolonier. Nogle af dem kan være meget problematiske faktisk, men det er prestige, ikke? Jo. Og så har vi en tysk nationalisme, og så har vi et fransk-tysk forhold, som ikke er særlig godt efter krigen der i 1871. Og så er der også hele med råstofsituationen, der netop i nogle af de områder ligger der mange store, altså betydelige råstofmuligheder, udvinding af kul osv., som er helt afgørende forudsætning for industrialiseringen. Og hvad sker der så? Altså, så er der et mord. Så bliver Franz Ferdinand skudt af en serbisk nationalist, som i sidste ende nok er relativt ligeglad med Frankrig for eksempel, men er ikke særlig glad for, at Østrig og Ungarn har indflydelse på et lille serbisk rige, men også et stærkt nationalistisk serbisk befolkning. Ja, det er jo rigtigt. Altså, og det er jo også derfor, at konflikten den hurtigt breder sig til, at russerne bliver involveret i det her, fordi russerne ligesom er serbernes venner eller beskyttere på en eller anden måde. Det er jo også nogle af de ting, vi taler om, når vi taler om Ukraine i dag, og nogle af de helt moderne ting, det har taget netop udgangspunkt, nogle af de her meget tidlige forståelser af, hvad er det for nogle nationer, der skal være nationer i virkeligheden på det her tidspunkt her. Ja, og russerne er jo så allieret med serberne, og så er der hele den der historie om russernes oprustning, ikke? Jo. Eller ikke oprustning, men deres... forfald, eller... Altså, nej, det er ikke, de tænker på, at de begynder at... russerne går ind og... Hvad er det, russerne gør? De går ind og... mobiliserer for og blander sig. Altså, ja. De mobiliserer, fordi at der er en konflikt på vej, og den mobilisering tyder tyskerne som, det kan være, at russerne rent faktisk vil noget. Og i hvert fald, sådan som vi tolker det i dag, så er det ikke nødvendigvis, at russerne vil noget, men russerne bliver nødt til at mobilisere. Russerne har et meget gammelt militærgrej, så de bliver nødt til at bruge lang tid på at mobilisere. Så hvis der skulle komme en europæisk krig, så vil de gerne mobilisere. Men det ser tyskerne altså som en trussel. Ikke? Men det er rigtigt, men man må bare sige, de uroligheder, der var Balkan, og den uro, og den der oplevelse af behovet for uafhængighed, den har jo været en pæn periode også. Ja. Det er jo ikke noget, der lige pludselig opstår. Så de er vant til, at der sker noget? De er vant til, det er en krudtønde dernede på Balkan i forvejen. Og det er vel en krudtønde, der er kommet lige fra... og Osmannerriget trækker sig tilbage. Præcis. Ja. Så der skal de definere sig selv, som du siger, som nationer og så videre. Ja. Ikke? Og så har vi samtidig så det store Rusland her, som er allieret med nogle af dem, og vi har så det nye store Tyskland her, som så er allieret med nogle af de andre, altså Østrig og Ungarn her. Og så går det galt. Ja. Men det er jo tyskerne, som angriber først, ikke? Jo. Hvad er det, tyskerne gør i starten af... Fordi det er jo den slags ting, man i sidste ende prøver men det er jo klart, at tyskerne har jo lavet en plan for det her. Mm-hmm. I virkeligheden. Og hvad går den ud på? De går jo igennem Belgien. De laver jo en... det er jo som du siger, de starter en aggressionskrig. Og hvorfor gør de det, når det nu er for eksempel Rusland, der mobiliserer? Hvorfor er det, de så går igennem Belgien og angriber Frankrig? Men det er jo fordi, de vil vinde hurtigt. Ja. Det skal være en krig, der bliver afsluttet meget hurtigt, hvor de viser, hvem der bestemmer, som vi også har set det før. Og der er vel det store spøgelse i tysk historie, en tofrontskrig, det kan vi ikke lide. Ikke? Ja. Og det her, det bliver jo sådan en tofrontskrig, ved vi, men de ønsker at bøffe Frankrig først, før de går i krig med russerne. Ikke? Jo. Og det går galt for dem. Krig efter krig i den her periode her, så det går også galt. Men så har vi i hvert fald krigens start. Der. Ja, og det stagnerer jo hurtigt for dem. Altså det stopper jo, og fronterne står jo over for hinanden i virkeligheden. Ikke? Og så har vi, og det i sidste ende så handler... Det handler jo om afslutningen på Første Verdenskrig, men vi bliver nødt til lige at snakke lidt om Første Verdenskrig. Det har vi sådan set også gjort. Så sker der nogle forskellige ting. Russerne ryger ud i 1917 på grund af revolutionen. Ja. Amerikanerne kommer ind. Ja. Ikke så meget, fordi at de har en idealistisk tankegang, men de er rent faktisk ved at blive involveret i krigen. Der er ubådskrig, hvor deres skibe bliver sænket på Atlanten. Og Mexico, der er den her pinlige... historie med, at Mexico begynder at have nogle følinger fra tyskerne og omvendt, hvor mexikanerne måske vil bruge konflikten til at få en bid af Amerika tilbage, som Amerika har jo spist af dem i de forrige 100 år. Ikke? Så, og det kan man igen forstå i forhold til nogle af de moderne konflikter. Ja, det kan man rent faktisk også, specielt omkring sagerne her, omkring den mexikanske, amerikanske golf og så videre. Det stammer jo faktisk herfra, præcis. Hvor at mexikanerne og amerikanerne faktisk er næsten på krigsfod med hinanden på grund af tidligere konflikter. Og
den konflikt bliver involveret i den konflikt, som kører over i Amerika. Det ender med, at amerikanerne så også melder sig ind i den krig, og også bliver en stor del af hele fredsslutningen. Ikke? Jo, men desværre ikke nok, altså fordi Wilsons tanker, som jo egentlig var helt anderledes end europæerne, så det franskmændenes jo netop med folkenes selvbestemmelsesret, det her med at beskytte små folkefærd og sådan ting, det blev jo aldrig gennemført. Nej, nu nævner du nemlig i småtingsafdelingen nede i Slesvig. Ja, du nævner Woodrow Wilson, og det er jo så netop den amerikanske præsident på det her tidspunkt. Hvis vi lige, fordi der kommer jo en fred, og freden den bliver jo presset igennem af, at på et tidspunkt, så jeg tror det er efter den store offensiv, så finder den tyske krigsledelse ud af, at vi kan ikke vinde den her krig. Nej. Og heldigvis kan man sige, for dem på det tidspunkt, så er de lidt mere realistiske end tyskerne efter 2. verdenskrig. De har fundet ud af, at den her kan vi ikke vinde, og så indleder man fredsforhandlinger. Ja. Og de fredsforhandlinger ender så med en meget ensidig omgang, og det ender så i Versailles-traktaten. Men krigen slutter simpelthen ved, at man har fået tyskerne ved at forstå på slagmarken, at vi kan ikke vinde den her krig, og specielt med en indsprøjtning af flere mennesker, flere mænd, flere soldater, og mere udstyr og flere finanser fra amerikanernes side, så bliver det rigtig, rigtig svært. Så udmagningskrigen, som er i gang, den vil nu ende med, at der kommer decideret hungersnød i Tyskland, og måske endda, de starter jo allerede kommunistiske revolutioner, som man frygter ekstremt meget. Man har jo set så det over lige præcis Rusland, på de indre linjer, og der var Tyskland jo ved at falde sammen. Ja. Og det var Lenin havde jo tænkt, at det var i Tyskland, der kunne det eller lignende, det samme skulle ske. Ja. Det skulle helst ske der i virkeligheden. Og der kommer også socialistiske, kommunistiske oprør i Tyskland, og det er netop, at ledelsen, kejseren, finder ud af, at vi bliver sgu nødt til at slutte fred, fordi ellers så mister vi simpelthen hele Tyskland til en kommunistisk revolution. Det kommunistiske spøgelse spøger jo i Tyskland i mange år fremover, også efter det her. Og så kommer der den her fred, og så kommer der den her Versailles-traktat, og der er noget med, at tyskerne slet ikke vil skrive under på Versailles-traktaten, ikke? Jo, altså de prøver jo flere omgange. Altså man kan jo faktisk følge, hvis man følger de dokumenter, der er i forhold til fredsforhandling, så er der en meget, meget lang forhandling om det her med krigsskyld, og hvordan det skal forstås. Og de er jo enige, i virkeligheden er de alle er jo enige om, i virkeligheden at forstå tyskerne på det, de siger. Vi siger, at vi kan godt forstå jer, men i virkeligheden ender det jo sådan sidste med, at de får den der stærke krigsskadebetaling, og den vil kun kunne gennemføres, hvis Versailles-traktaten kom til at se sådan noget, og de underskrev den. Så det vil sige, at i traktaten står der, at det er tyskernes skyld. Ja. Krigen er startet. Paragraf 231 til 44, der den beskriver fuldstændig det her. At tyskerne har skyld i krigen, og derfor skal tyskerne også betale for krigen. Og det er jo noget nyt. Ja. Det er jo noget nyt det der med, at man siger, krigen er jeres skyld. Ikke? Ja. Hvad har man gjort før i tiden, når en krig er slut på det europæiske kontinent? Jamen, det kender vi jo selv også, for da vi mistede Norge i sin tid, så fik vi tænkt et eller andet noget mere nede i Slesvig. Dermed, så var der en forhandling om det. Så var det sådan, så var blevet holdt en konference, hvor suveræne stater så aftalte, hvordan løser vi så den her. Der var ikke nogen, der havde den endelige krigsskyld før Versailles-traktaten. Og grunden til, at den endelige krigsskyld i den her omgang så bliver givet, det er vel, fordi ydmygelsen fra den tidligere krig sidder i franskmænd, altså det der med, at man decideret udråber et kejserrige i Versailles og så videre, det er vel den slags ting, der nu skal hævnes, og så også selvfølgelig, fordi krigen er blevet udkæmpet på fransk jord primært. Ja, altså, det var helt afgørende for på pengene. Altså hvis du skulle have de guldmark hjem og have de penge, men hvis jo tyskerne vel i et vist omfang kunne betale, selvom der var økonomer, der var kritiske over for det, så vidste man jo, at tyskerne kunne jo godt betale noget af det, men beløbet blev bare så stort, det var helt urealistisk, og det er også derfor, at det giver med til at give hyperinflation i Tyskland bagefter, og med alle de ulykker, det fører med sig. Men det helt bizarrt store beløb er vel også med vilje, fordi man ikke ønsker, at Tyskland skal komme sig efter krigen, ikke? Det er klart, både beløbet plus de her nationsdannelser, hvor man på den måde svækker Tysklands mulighed, også med hvor stort det militær må det have. Det er, vi bliver nødt til at sige, det er jo ikke kun penge, det er jo også noget med en militær på 100.000 mand. Altså, max 100.000 mand. Hvordan forestiller man det største land i Europa, den største befolkning i Europa, skal have en hær på 100.000? Så Tyskland skal holdes nede, og hvis de ikke lover de her ting her, så har man lov til at gå ind
at besætte dele af Tyskland, som jo også sker i mellemkrigstiden. Og hvad man tænker sig, de 13 millioner mobiliserede soldater, hvor skal de gå hen? Altså, hvad skal de lave i virkeligheden? Ja. Og det her, det bliver jo presset igennem primært af franskmændene. Ja. Hvad er de andre landes position i det her? Det skal lige siges i øvrigt, at forhandlingerne sker jo uden Tyskland ved bordet. Ja. Det er en forhandling mellem Frankrig og England og Italien og USA. Men selvfølgelig primært USA, Frankrig og England. Ja, men jeg tror også, der er nogle andre med, Bulgarien og Polen. Der er også nogle andre med i den der backing group. For der er også andre, der går med nogle penge. Ja. Og det er primært amerikanerne, der trækker væk fra den her vi smadrer Tyskland-model. Ja. Ikke? Hvad er amerikanernes idé om, hvad der skal ske i Europa efter krigen? Men det er jo fordi, Woodrow Wilson der, han har også nogle idealistiske tanker. Han har også nogle punkter, 14 punkter, hvor han har nogle helt andre idealistiske tanker om, hvordan vi løser den her. Og han vil jo meget hellere have, at folk selv kan bestemme, hvor de hører til, for så undgår vi konflikter i fremtiden. Og det er jo klart, det vil jo ramme ind, og der er jo også store steder i områder af Frankrig, hvor man kunne forestille sig, at de ville høre til et andet sted. Så det er jo ikke noget, franskmændene tør. Det er jo det franskmændene gør jo det modsatte i virkeligheden, ved at lave de her nationsdannelser. Så det vinder ikke gehør, og fredstraktaten vinder heller ikke gehør i USA selv, hvor den bliver nedstemt. Og hvad er det på? Nu sagde du, at der er økonomer, som kritiserer den også. Hvad er det, økonomerne siger til, altså ikke, kan man sige, og økonomer, der prøver på sæt og vis at være neutrale. Hvad siger det, der vil ske i Tyskland, når de for eksempel bliver tvunget til at betale de her man har jo nogle økonomer som Keynes, ikke, som vi jo kender, som jo taler om, hvordan meget vi skal have en stabil økonomi, og det er jo klart, der er jo ikke nogen mulighed for, at tyskerne kan få en stabil økonomi med de krigsskadeerstatninger, som er guld, altså som skal leveres i guldmark. Og det er jo derfor, at tyskerne begynder at trykke sedler, og så får man skabt den hyperinflation i Tyskland, hvor det i virkeligheden kun bliver endnu værre. Og så er det jo så, amerikanerne går ind og redder Tyskland der i 425 med Dawes-planen, og får stabiliseret det, så de kan betale nogle krigsskadeerstatninger, men de kan også få stabiliseret deres økonomi. Så det er så det, der sker. Der sker det, at franskmændene på den ene side hiver imod, at Tyskland skal holdes nede. De skal ikke være et sundt og levedygtigt land midt i Europa, og amerikanerne gør det modsatte. De ønsker fred i Europa, netop baseret på folks rettigheder osv., og ikke ønsker en udmagning af Tyskland. Man kan sige, at de bor heller ikke lige ved siden af Tyskland jo. Altså franskmændene har den gamle frygt i sig. Og så ved vi jo godt, at det her det går helt galt. Ja. Altså hvis der er en traktat i verdenshistorien, som er skidt, så er det jo Versailles-traktaten. Vi har allerede her opridset, hvad der er for nogle ting, som er skidt ved traktaten, skidt for Tyskland. Men i sidste ende, så det er ikke så svært at postulere, at Versailles-traktaten er med til at være skyld i 2. verdenskrig. Altså at konflikten ikke bliver afsluttet, og den kommer igen endnu stærkere igen i 2. verdenskrig, og måske endda skyld op til 85 millioner menneskers død. Ikke? Præcis, og det er også det, man taler om en mellemkrigstid. Ja. Altså mellem krigene, fordi den ikke afslutter krigene. Og det er også derfor, at fredsafslutningen efter 2. verdenskrig bliver jo skruet fuldstændig anderledes sammen, hvor russerne så gør det, som franskmændene gjorde efter 1. verdenskrig, der gør russerne så i deres område, men de kan så ikke diktere det samme i Vesteuropa, hvor vi vælger en anden måde at gøre det på. Vil du våge at påstå, at vi kunne have undgået 2. verdenskrig, hvis de havde været mere fornuftige, da de lavede Versailles-traktaten? Jamen det tror jeg, det må man sige, det er entydigt rigtigt, fordi at den tyske situation var jo aldrig opstået. Tyskerne prøvede jo i lang tid, og der var kommet et demokrati i Tyskland, rent faktisk på trods af, at den må laves i Weimar, vi har Weimar-republikken, så var det jo et tysk demokrati, der prøvede at lave en løsning. Og selv det tyske demokrati kunne næsten ikke leve med den her fredsaftale. Så den havde jo ikke, der var ikke nogen som helst steder i Tyskland, at den var, altså at man kunne se, at den var rimelig. Og der er vel 2 dele i det. Altså den økonomiske stagnation, man får, altså den økonomiske afpresning, som du siger, så bliver den delvist løst via Dawes-planen for eksempel. Men samtidig så er der også det der med, at hvis man får en økonomisk krise, så har man altså noget, som højradikal har man næsten den bedste undskyldning for,
at gå imod de demokratiske tendenser, der kom efter krigen, og rase og beskylde naboerne for, at alting er gået galt. Fordi det er jo på nogle punkter rent faktisk naboernes skyld, at det er gået så galt, som det er i Tyskland. Men der kan man sige, og det var også derfor, man jo blev ved med at bombe Tyskland under 2. verdenskrig, og ligesom få dem til at gå helt i det hele i grus. Der var jo simpelthen under 1. verdenskrig jo nærmest ikke affyret skud på tysk jord. Altså, der var jo ikke nogen tyskere, der havde set krigen på egen jord. Så det var jo virkelig, virkelig svært for mange tyskere at forstå, hvordan kan man tabe en krig, når ens territorium ikke er blevet invaderet. Og så kan man jo så sige, at 2. verdenskrig er jo i høj grad fra Tysklands side en fundamentalistisk krig. Ja, det er en ideologisk krig. En ideologisk krig, og hvad man ikke kan kalde den første verdenskrig. Ja. Det er selvfølgelig også der, vi havner der, hvor at man decideret siger, at nu skal de selv prøve at mærke, hvordan det vil være at have krigen på deres egen jord. Men hvad er det så, man gør anderledes efter 2. verdenskrig, så man undgår den situation, selvom Tyskland er blevet ydmyget og smadret? Hvad er det, der rent faktisk sker efter 2. verdenskrig, som man gør rigtigt, så den tyske militarisme og den tyske hævngerighed ikke eksisterer mere på samme måde? Jamen det er jo, man kan sige, man får inkluderet Tyskland i virkeligheden sådan ret hurtigt, og man også får skabt den situation, som måske i virkeligheden er den allerstørste ting, altså udover Marshallplanen, som jo genrejser flere lande, også herunder Danmark, men så får man jo lavet Kul- og Stålunionen i starten af 50'erne, som jo er baggrund for EF og senere en EU. Altså man får skabt det her med, at Tyskland og Frankrig rent faktisk samarbejder, fordi det, der har skabt alle konflikterne i de sidste 100 år på det tidspunkt, jamen det er jo konflikten mellem Tyskland og Frankrig. Ja, så kommer vi vel næsten til bunds i hvert fald, man kan snakke flere timer omkring Versailles-traktaten og detaljer, og hvad skete der og så videre, men jeg synes, at vi kommer rundt om de vigtigste ting, Carsten. Er der noget, vi skal have nævnt? Ja, jeg synes igen, vi kan jo godt lide at tale om kildetyper og kontekst og sådan nogle ting. Vi har jo siddet med en traktattekst her, ikke? Vi har siddet med en primær kilde. Og for en gang skyld har vi ikke læst op af den. I må tro på, hvad vi siger, hvad der står i den. Men paragraf 231, den er lige til at finde. Ja. Den er lige til at finde digitalt. Og man må også bare sige, hvis man nu kigger på ophavssituationen, så lige meget hvad, så er det også noget med det der med sejrherren altid skriver historien, i virkeligheden, som vi også har talt om før. Og man må jo sige, bag om det her, der er nok også en intention om for nogle sejrherrer, og selvfølgelig prøve at undgå krige, også det her med, at man får etableret Folkenes Forbund, eller Folkeforbundet, som Wilson også har været bannerfører for. Så man gør jo, det er jo ikke fordi, at hvis man kan jo godt forstå franskmændenes frustration, eller behov for at hævne sig, eller komme den ydmygelse, væk fra den ydmygelse, som man har stået over i forhold til tyskerne, ikke? Altså, så i virkeligheden synes jeg måske godt, at vi kunne sige til sidst, at der er dels noget med sejrherren, der skriver historien, men måske kunne vi også bruge den lidt til at forstå sådan moderne konflikter. Hvad sker der, når der er ustabilitet? Hvordan begynder folk så at stemme? Hvad sker der med den frustration? Det er også den, vi ser i dag med nogle af de opbrud, som jo svækker EU, og EU ikke kan stå sammen med det, som der sker i Rusland i øjeblikket med Putin, og hvilken rolle spiller amerikanerne, sjovt nok i forhold til det, hvis vi nu sammenligner med Woodrow Wilson. Altså, der er simpelthen nogle muligheder for, hvordan vi i virkeligheden, man kunne godt sige, at europæerne kunne komme til at stå mere sammen, ligesom i virkeligheden, hvad vi gjorde efter 2. verdenskrig. Altså bare europæerne står sammen, så skal det nok gå, siger du? Ja, men det kunne da vel være en tanke, uden at jeg er sådan er Europa-fanatiker eller noget, men jeg kunne godt se nogle muligheder for, at europæerne udvider deres økonomiske samarbejde, for at undgå konflikter, ikke? Ja, det er jo også det, man næsten har betragtet som officiel politik fra 2. verdenskrig op til i dag. Altså, lad os nu frihandle sammen, så skal det hele nok gå, ikke? Og at man så i dag begynder pludselig at få en torpedo mod frihandlen fra USA, det gør jo så netop, at man kan begynde at pege tilbage til de her situationer og sige, hvad var det lige, der skete sidste gang? At man ikke prøvede at hjælpe naboen, men kun prøvede at hjælpe sig selv, ikke? Ja. Og i den propaganda, der også opstår i forhold til, hvad er det for en tolkning, der er de her fredsaftaler, hvis det i virkeligheden bare er ideologi, eller propaganda i virkeligheden, ikke? Og måske skal man prøve at forstå,
at i Tyskland, der kunne man simpelthen ikke forstå den her krigsafslutning. Og det er jo derfor, der opstår de her dolkestødsmyter, det her med, at tyskerne er blevet, eller den tyske hær er blevet svigtet og stukket i ryggen af nogle politikere og jøder og kommunister. Hele den her tankegang, det er jo det opstår. Og det er jo virkelig det er så grund til nogle af de andre samtaler, vi har og skal have i historisk snak. Forrådelsen af Tyskland, ikke? Jo. Yes. Ja, Carsten. Og Tyskland er måske for vigtigt. Altså nu har vi haft Merkel-periode, nu er der kommet tysk stabilitet igen. Altså i virkeligheden er... man kan ikke komme udenom Tyskland. Nej, og det er jo også det, der er et af de helt store politiske varme kartofler i Europa i øjeblikket. Det der med, at nu har vi pludselig et Tyskland, som ruster op igen. Og det har jo været no-go lige siden den her. Og det er jo netop fordi, at den tyske militarisme har jo været noget, man aktivt har ville bekæmpe. Blandt andet i Versailles-traktaten, men jo også i tiden efter 2. verdenskrig. Hvordan stopper vi den tyske militarisme for at blomstre op? Men vi kan jo sige, at afslutningen på 2. verdenskrig har jo været succesfuld på det punkt der, fordi at det er jo ikke noget, man snakker om. Vi snakker jo ikke om den tyske militarisme mere. Hele den der med, at preussernes indflydelse på det tyske rige og så videre, så videre, det er jo noget, som slutter der. Ikke? Og der er ikke nogen diskussion om skyldsspørgsmål. Tyskerne har jo taget ansvaret for skylden for 2. verdenskrig til forskel på 1. verdenskrig. Så det er hele den diskussion om skyldsspørgsmål. Nu kommer der jo også andre krige, konflikter i øjeblikket, hvor det er svært at finde ud af, hvem er skyld. Altså afhængig af, hvordan det bliver set på det. Men fordi at det var sådan en bred koalition, kunne man sige, der slog Tyskland, så er der jo også kommet derud af, at skyldsspørgsmålet har været indiskutabelt. Ja. Så siger jeg så igen, Carsten, var det ikke det? Det tænker jeg, vi er. Som sagt, der er rigtig, rigtig meget, der er også en hel masse afledte spørgsmål fra det her, men vi kommer også til at snakke rigtig meget om mellemkrigstid, vi kommer til at snakke rigtig meget om 2. verdenskrig også, og faktisk også 1. verdenskrig. Ja. Og det gør vi ikke kun fordi, at historikere er glade for krige og snakke om krige, det gør vi fordi, at den her tid her er jo fuldstændig... betyder alt stort set for, hvordan at vores samfund ser ud i dag, hvordan vores politik er, hvordan vores økonomi er, og også hvordan vores nye konflikter, de udarter sig. Vi kan simpelthen ikke komme ud af lige præcis. Vi så jo igen Balkan i 90'erne med hele borgerkrigen i Jugoslavien, og de opbrud, der var i Østeuropa med alle lande, og vi kan jo ikke komme udenom, at hele konflikten i Mellemøsten i dag entydigt har trådet til det her, og til de her fredsslutninger, hvor England og Frankrig sætter sig selv i en helt særlig situation og tager noget ansvar, uden i virkeligheden at løse det er også, vi taler om de her nationsforhold, eller religiøse forhold, eller dem overruler det på en eller anden måde, og det er jo lidt det, som vi også ønsker at afdække i nogle af de andre podcasts, vi laver. Ja, der kan vi jo henvise til vores podcast omkring dokumenterne omkring Palæstina og Israel-området, netop som på baggrund af, hvad der sker i 1. verdenskrig. Ja. Præcis. Ja, nu tror jeg, vi siger, at det var det, Carsten. Ja. Vi kan blive ved med at snakke om det, kan vi høre. Ja. Tak for nu, Rasmus. Tak for nu, Carsten, og jeg glæder mig til flere frugtbare diskussioner og snakke omkring de her kilder, og hvad vi kan tolke dem på. Ha' det godt. Ja, tak lige måde.